og velkommen til den her video. I dag skal vi vise dig, hvordan du kan lave det her glas fyldt med cookie mix. Og det er egentlig bare, hvor man putter alle tøjingredienser til en cookie-opskrift ned i, og så kan man give det som gave, så den der får gaven, kan den her stående, og når man så har lyst til cookies, og så skal man kun selv sådan der tilsætte smør og æg. Hvilket er mega smart. Så det vil vise dig, hvordan du kan lave i dag. Jeg har fundet en opskrift, som jeg tænker, jeg vil dele med dig, fordi jeg fandt den og tænkte, det her, det er smart, det skal verden vide. Jeg viser dig det hele gennem den her video, og jeg håber, du vil se med. Vi ses, når videoen er slut. Tusind tak fordi du så med. Jeg håber vi ses næste gang, og at du kunne lide den her video. Husk at give den et like, hvis du kunne, og abonner på min kanal, hvis du godt vil se mere. Og så ses vi bare næste gang.